Nå, hvor skal du så fejre jul i år? Alene i min lejlighed. Vi er lige blevet skilt. Hvad? Ja, på grund af utroskab. Jeg tror ikke, det anerkendes som utroskab, når man onanerer med en støvsuger. Det kunne du sgu godt have fortalt mig lidt tidligere. Det ville have sparet mig for en del problemer. Ja, okay. Men jeg er ked af det. Vi har desværre ikke plads til dig juleaften. Det er lige meget. Jeg har inviteret støvsugeren. Nå, jamen så glædelig jul da. Det kan du tro. Hun er fra Thailand. Fra Thailand? Så der skal rigtig ringes med juleklokker.